Oh, det er tidligere, end det plejer, tror jeg. Okay, så skal du gå zigzag. Det er helt utroligt. Ja, det er så sjovt. Det er fint, hvis du vil tage nogle nærbilleder for mig. Bliver du lige at gå bag i mig, fordi jeg skal... Ja, her. Ja. Det er lige så fint, det. Er du lige ved at fotografere, nej? Et område, som havde været, var blevet gen... Jeg må gøre noget med kaffe, du har ikke tæret. Ja. Men jeg følger det ikke. Nå. Nej, det var måske ikke den. Det var en anden. Nej, det var ikke flot. Ja, alt. Ja. Der er støvdragerne også en anden farve, ikke? Mm. Her, sådan ja. Afdæmpet. Ja.